Hej skønne plantefolk, og velkommen til det gule køkken. Mit navn er Therese, og jeg er ret vild med planter. Der er gået noget tid, siden jeg lige fik postet den sidste video, og jeg har simpelthen haft tekniske vanskeligheder. Jeg filmer de her videoer med min telefon, og jeg havde en meget gammel telefon, og den er simpelthen brændt sammen. Så det skulle jeg lige have løst. Men nu har jeg en ny telefon, derfor kan det også godt være, at det ser sådan lidt anderledes ud, end det plejer. Men jeg er i hvert fald tilbage i det gule køkken. Og i dag vil jeg gerne fortælle om hvidtjørn. Fordi hvidtjørn er en af mine absolut favoritplanter. En af mine yndlingsplanter. Og jeg har hvidtjørn meget nært mit hjerte. Jeg har selvfølgelig rigtig mange favoritplanter og rigtig mange yndlingsplanter. Men hvidtjørn har alligevel en ganske speciel plads. Fordi jeg kommer rigtig meget i et område, hvor der gror rigtig mange hvidtjørn. Så jeg kan virkelig godt lide hvidtjørn, og derfor skal det handle om hvidtjørn i dag. Det skal også i dag handle om hvidtjørn, fordi det er lige nu, hvidtjørn springer ud. Hvis I kan finde en hvidtjørn derude et sted, så står hun med sådan nogle små knopper, som lige er klar til at springe ud i de smukkeste hvide blomster. Og hvis man kan finde et sted, hvor der er rigtig mange hvidtjørn, så bliver det sådan nærmest et helt hvidt snelandskab. Og jeg elsker det, jeg synes, det er så smukt. Og så siger man jo, at hvis man falder i søvn under en blomstrende hvidtjørn, så risikerer man at blive taget med til Elverhøj af elverfolket. Så det kan man jo overveje, om det er en risiko eller en mulighed. Det siges dog også, at hvis man bliver taget med til Elverhøj af de her elverfolk, så vil de holde en fanget i 7 år. Og når man så vender tilbage, så vender man tilbage med et grimt og hæsligt udseende. Men til gengæld har man så fået evnen til at hele alle sygdomme. Så igen, overvej risiko, mulighed. Måske har man lyst til at bytte, så man kan blive en god healer. Hvidtjørn tilhører på vores sikkerhedsskala de nærende og styrkende planter. Og det betyder faktisk, at man sådan ret sikkert kan indtage forskellige præparater, der er lavet på hvidtjørn. Der findes ikke nogen kendte bivirkninger ved at indtage hvidtjørn. Til gengæld har man kun dokumenteret gavnlige virkninger af at indtage hvidtjørn. Hvidtjørn kan indtages som tinktur, altså en alkoholopløsning. Og hvidtjørn kan indtages som eddike, hvor man laver en eddikeopløsning. Og hvidtjørn kan indtages som vandige opløsninger, altså hvor man laver te, eller hvor man laver de her superinfusioner. Jeg laver en superinfusion på hvidtjørn, hvor jeg har 30 gram tørret plantemateriale til 1 liter vand, og så står der og trækker en 6-8 timer, og så filtrerer jeg plantematerialet fra, og så kommer jeg den her liter te på køl, og så drikker jeg den inden for et døgn. Det kan man gøre. Man kan også lave sådan te på hvidtjørn, en helt almindelig kop te. Og man kan lave afkog på hvidtjørnens bær. Man kan faktisk bruge alle dele af planten, eller man kan bruge blomster, blade og bær. Jeg har ikke hørt om, at man bruger bark, det tror jeg ikke. Men blomster, blade og bær bruges både i tinkturer og i vandige opløsninger. Når jeg laver eddike, bruger jeg bladene, og helst de sådan helt nye blade. Hvidtjørn køler og udtørrer på det energetiske plan, og planten hører til planeten Mars. Mars planter er typisk planter, som på en eller anden måde har torne, eller de stikker, eller de sådan beskytter sig selv med et eller andet ubehageligt. Samtidig er det også en plante, der hører til elementet ild. Og derfor er hvidtjørn en plante, man kan bruge i beskyttelsesmagi. Det her med sådan at holde folk lidt på afstand, hvis man har brug for at beskytte sit hjem mod onde ånder eller indtrængen, man ikke har lyst til skal være der, eller hvis man har behov for mere personligt at beskytte sig selv,
kan man bruge hvidtjørn på forskellige vis. For eksempel bær eller nogle torne eller et eller andet, man høster. Man skal bare lige være opmærksom på, at det kan bringe uheld og død, hvis man tager blomstrende hvidtjørngrene med ind i hjemmet. Så hvis man skal bruge grenene, så skal man vente til vinteren og så få høstet de grene, man har brug for i vinterhalvåret. Det samme gælder, hvis man har brug for nålene. Har man lyst til at bruge blade eller blomster eller bær i sin magiske formular, så er det jo her i vækstsæsonen, at man høster dem. Men ja, hvidtjørn er også god i forhold til kærlighedsmagi, fordi hvidtjørn hører til hjerte og kredsløb i kroppen. De sådan organer og det væv, som hvidtjørn virker ind på, det er vores hjerte, vores blodbaner. Og derfor kan man også bruge hvidtjørn i magi, der handler om kærlighed. Og særligt sådan noget parforholdsmagi, hvor man har brug for at styrke parforholdet, kan det være godt at bruge hvidtjørn. Men man kan også bruge hvidtjørn, hvis man har brug for at være sådan lidt modig i forhold til måske at åbne sig for at modtage kærlighed. Kan hvidtjørn også være god at bruge. Hvidtjørn er faktisk på alle planer en enormt hjertestyrkende plante, og medicinske forsøg har faktisk også dokumenteret, at stofferne i hvidtjørn har en gavnlig effekt på hjertet. De styrker simpelthen hjertet og indtage hvidtjørn. Samtidig har de her stoffer også en beroligende effekt på kroppen. Så hvis man har sådan lidt tendens til sådan hjerteproblemer, eller man bare tænker, at det kunne være meget godt at styrke sit hjerte, fordi der måske er nogle problemer med hjertet i familien, eller man lever den her usunde vestlige livsstil, vi alle sammen kender til, så kan det være en god idé at indtage hvidtjørn. Og som altid, hvis man synes, man er syg, eller der er et eller andet, man er bekymret for i kroppen, eller der er et eller andet, som ikke er, som det skal være, så skal man selvfølgelig tale med en læge om det, og ikke bare sådan selv give sig i kast med alt muligt. Men som sagt er hvidtjørn sikker at indtage, fordi der ikke er nogen bivirkninger. Så det skader i hvert fald ikke at drikke en kop te på hvidtjørn, eller tage de her 5-15 dråber tinktur et par gange om dagen. Ja, hun er relativt sikker. Det interessante er, at man faktisk har forsøgt at finde ud af præcis, hvad det er for noget i stofferne, der har den her gavnlige effekt, så man kan lave hvidtjørn syntetisk. Men det viser sig at være sådan et meget fint samspil imellem de her forskellige stoffer, planten indeholder. Så det har ikke været muligt at lave det syntetisk. Og det synes jeg jo er sådan lidt interessant i forhold til, at det sådan viser, at vi faktisk nogle gange har brug for at arbejde direkte sammen med planterne, i stedet for at springe den hurtige vej udenom og lave en pille. At vi bliver nødt til at have den her organiske, det her organiske samarbejde med selve planten. Indholdsstofferne i hvidtjørn er flavonoider, garvestoffer, saponiner og forskellige af sådan nogle syre. Og det er altså samspillet mellem de her stoffer, der giver den her hjertestyrkende effekt. Desuden indeholder frugterne C-vitamin, og blomsterne indeholder flygtige olier, eller det vi kender som eteriske olier og flavonoider. Og det er det her samspil, der gør, at det er en hjertestyrkende plante. Vi har andre planter, man kan bruge i forhold til forskellige hjerteproblemer. For eksempel fingerbøl eller digitalis purpurea. Og der skal jeg lige sige, at den er super giftig og virkelig farlig, fordi den virker rigtig hurtigt. Men man bruger stoffer fra den plante i forhold til hjerteanfald og sådan. Og den virker lynhurtigt. Med det samme har man en effekt af denne her plante, men hvidtjørn er sådan langsom i sin virkning. Man skal tage hvidtjørn i lang tid, før det får en effekt, og det er fordi, det er en af de her nærende og styrkende planter, og der er man nødt til at indtage planten regelmæssigt over lang tid, og så vil man få denne her hjertestyrkende effekt. Så hvis man vil arbejde med hvidtjørn, så må man selvfølgelig også indstille sig på, at det er et langt arbejde, der ligger foran en. Det er måske et livslangt bekendtskab, man skal gøre med denne her plante.
Og det synes jeg, man skal, for hun er virkelig helt fantastisk. Som sagt, en af mine yndlingsplanter, og hun blomstrer lige om lidt, hvis man skal ud og samle blomster ind. Bladene er allerede klar og kan indsamles nu. Der vokser to arter af hvidtjørn vildt i Danmark, og de krydsbestøver. Hvidtjørn hedder Cretagus, og den ene af de to hedder Cretagus monogenea eller sådan noget. Men Cretagus, jeg skriver lige navnene i noterne til den her video, så I kan slå den op. Men altså, der er to vilde arter, og de krydsbestøver. De har samme effekt, så selvom at man nogle gange kan slå op i forskellige opslagsværker, at det er den her monogenea, som virker, så virker den anden altså lige så godt. For det første, fordi begge planter har de samme indholdsstoffer, og for det andet, fordi de krydsbestøver med hinanden. Jeg mener, at forskellen på de to planter er, hvor mange frø der er i bærene. Og den ene, den har et frø, og den anden, den har flere frø. Og det er vist nok den eneste forskel på de to planter. Man kan også godt bare købe tørret hvidtjørn, både bær og blade. Bærene skal koges, hvis man vil bruge dem i te. Så koger man dem lige sådan 5-10 minutter, og så har man lavet det, der hedder et afkog. For det er ikke nok bare at hælde kogende vand på bærene. De skal have lidt mere. Apropos. Ja, jeg tror, det var det for i dag. Jeg håber, at du synes, det er hyggeligt at se med på de her videoer. Jeg synes i hvert fald, det er super hyggeligt at lave dem, og jeg har været helt ked af, at jeg har været væk. Men nu er jeg tilbage, og nu må vi se, hvad jeg finder på til de næste par videoer. Planterne er jo i fuld gang med at vokse derude, og det er bare så dejligt og skønt at se på. Så jeg har alle mulige idéer. Ja, så abonner, hvis du gerne vil se flere af de her videoer. Giv et like, eller kommentere, eller ja, hvad du nu har lyst til. Og allervigtigst, have en rigtig, rigtig god dag, og så ses vi igen på et andet tidspunkt.